Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne støvle fra Sorel. Her vil vi fat i en super fin pigemodel, lavet i pink med sølvglimmer og pels for oven. Nem at åbne op lige med den her anorak-rød lukning på snøren. Nem at komme i, og så strammer man den ellers bare til her ved at trykke på dimsen, der sidder her. Bløde, fleksible såler, god kraftig, og så er den selvfølgelig vandtæt og varm. Den er foret hele vejen ned i støvlen. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.